Vi vil nu bevise sinus, cosinus og tangent ud fra enhedscirklen. Vi kan se her, at fra midten ud til periferien, eller bare radius, så er den en enhed. Hvis vi tegner en streg her, så får vi vinkel, som vi kalder for V. Ud fra det punkt her kan vi så bevise cosinus og sinus. Hvis vi tegner en streg ned her, så har vi en ret vinkel. Det her er altså cosinus til V. Det her er altså sinus til V. Og ud fra det her punkt, så kan vi tage en enhed, som vi kalder for tangent. Det er så den her side. Gange med... Nu vil vi bevise cosinusrelationen, som vi ser her. Og vi har tegnet en trekant der, og delt den op i to retvinklede trekanter, som I kan se. Og jeg vil nu tage Pythagoras læresætning til begge retvinklede trekanter. Jeg starter med H i anden, lige med hypotenuse, eller C i anden, og så er det minus den side, som vi har, som jeg kaldt B minus X hernede. Det var det til den ene trekant. Og så til den anden trekant har vi H i anden, lige med hypotenusen A i anden, minus X. Her har vi nu så fundet to værdier for H i anden, og det er ved at sætte i lige med hinanden, ved at skrive C i anden, minus vores led, som hedder B minus X i anden, og det er lige med A i anden, minus X i anden. Og nu vil vi så isolere C, og det vil vi gøre ved at flytte parentesen over på den anden side. Og det gør vi sådan her. Vi skriver C i anden er lige med A i anden minus X i anden plus vores led herovre B minus X i anden, og vi har isoleret C ved at plus med vores led. Og nu vil vi så ophæve vores parentes, og det gør vi sådan her. C i anden lige med A i anden minus X i anden plus B i anden plus X i anden minus 2 B X. Og nu kan I så se her, at vi har to x'er her, plus og minus, og de går så ud med hinanden. Og for at vores lignestykke her skal ligne så meget som muligt vores cosinusrelation, skal vi på en eller anden måde få x til at blive til y, og så skal der stå gange cosinus til c. For at ændre vores x, som vi har hernede, til et a, så tager vi cosinus af vores vinkel her, som er c. Og det ser sådan her ud. Cosinus til c er lige med vores eller hosliggende katete, som er x, divideret med hypotenusen, som er a. Og det omskriver vi så vi isolerer x. X er lige med a gange cosinus til c. Ja, fordi den er ubekendt. Vi gider ikke have x med. Så og det kan vi så bruge til at skrive, eller vi har så fundet ud af, at vores x er lige med a gange cosinus til c, og det kommer så til at se sådan her. Cosinus, eller c i anden er lige med a i anden minus b, der står plus der, plus b i anden så jeg skal bare sige, at vi gider ikke at have en ubekendt b, Vi kan ikke bruge den ubekendte. og så kommer det til at stå a her derfor finder vi det her gange, og hvad er det så lige gør her? Så sætter vi bare x ind i udtrykket til c. Ja, samtidig med at vi så tager vi det her. Nu vil vi bevise arealet af en vilkårlig trekant, og med udgangspunkt også bevise sinus. Vi lægger det her til på begge sider, så Okay. det går ud på den her side, så vi For folk, her har vi så en trekant, som vi så har ganger vi parentesen ud. finde arealet af. Vi vil starte med at bruge en formel, som vi har fået der i folkeskolen. Og Den så skal hedder vi finde x. Jeg prøver lige T, altså arealet, er lige med en halv
ganget med B, eller grundlinjen, som vi har her. Jeg kan godt sætte det. Er klar? Nu har vi så problemet, at vi ikke ved, hvad H er, og det vil vi så finde ved hjælp af sinus. Det gør vi så, at ved at sige, at sinus til A er lige med modliggende af theta, altså H, divideret med hypotenusen. Hvordan er det, jeg skal lave den? Sådan her. Godt. Nu vil vi så isolere højden, for det er det, vi prøver at finde. Så det her siger vi, gør vi ved at gange med C. Vi siger sinus til A. Gange med C er lige med H. Så skriver jeg formen op her, hvor vi har, i stedet for H, der skriver det her. Så den hedder T. Så vi starter med at Lige tegne med en halv. Hvor højt den ligger her. En halv gange C gange sinus til A Så kalder vi det vinklen A. gange B. Og det vil jeg så skrive endnu pænere op ved at sige, Se her. at T, altså arealet igen, er lige med en halv Vi skal finde to udtryk for højden her igen, som vi gjorde i den anden. til A. Så vi starter med altså. Nu har vi så bevist det ud fra vinkel A, altså vi har brugt sinus til A. Man kan så gøre det ud fra alle vinklerne, det vil vi bevise her. Nu har jeg så skrevet op alle formler, men jeg har så ændret til dem, så det bliver sinus til B og sinus til C. Så her har vi vores originale, og den hedder så en halv gange B gange C gange sinus til A. Det er så det samme som en halv gange A gange C gange sinus til B. Og det er så også igen det samme som en halv gange A gange B gange sinus til C. Nu vil vi så omskrive begrebet. Og det gør vi ved, at vi vil dividere med det her. Vi kan godt fjerne det T her. Det behøver vi ikke. Okay. Så det vil sige, at vi siger, at divideret med en halv gange med A gange med B gange med C. Så vi prøver at isolere så meget som muligt fra den her form her. Det gør jeg så også gange B gange C. Og en halv gange A gange B gange C. Okay. Nu kan vi så se, at noget af det her udligner hinanden. For eksempel her, så B og B udligner hinanden, og C og C. Og også en halv. Og det samme her, en halv. Og A og C udligner hinanden. Og en halv. Og A og B udligner hinanden. Så det vi har stående tilbage her, står sinus til A. Divideret med A er lige med sinus til B. Divideret med B er lige med sinus til C. Divideret med C. Og det er så vores sinusfunktion.